Fodboldhjørnet præsenteres af brødrene Koldstrup VVS. Velkommen til Fodboldhjørnet. Vi har inviteret Bo Mondrup, formand for B1973 i studiet her, hvor vi vil tale lidt om klubbens første hold, og så vil vi snakke om, hvordan det skal gå i Serie 1, som er det højeste, man nogensinde har været i hernede i den her klub. Og på grund af de ændrede regler i SBU og DBU, så er det sådan, at man kun spiller en halv sæson her. Og det betyder jo, at det er shoot and die, eller hvad man kan sige. Man spiller 11 kampe, 6 ude, 5 hjemme, og så er det det. Og så er det enten oprykning, nedrykning eller noget andet. Det er jo ikke en særlig behagelig situation, når man endelig har kvalificeret sig til Serie 1. Men det vi er interesseret i her, det er jo sådan forventningerne fra dine og klubbens til jeres første hold i den her kommende halvsæson. Vi mener jo helt klart, at vi har et hold, der godt kan forblive C1, og det skal de lynhurtigt bevise. Og hvis vi så kan sige alt andet, det er jo rent bonus i hatten. Men vores målsætning er klart, at de skal forblive i C1 i år. Og vi mener også, at med de forberedelser, de ting, vi har gjort for holdet, at det er realistisk. Vi har en række unge spillere med et kæmpe talent, som vi forventer os rigtig meget af. Vi får en god tilgang, og vi har en god træner, og vi mener, at vi har et koncept, der sagtens kan bære det videre. Ja. Hvad er det så for nogle styrker og svagheder, du ser i det her spillermateriale, som du har? Du siger en masse unge spillere, talentfulde spillere, men det bærer vel ikke hele vejen igennem Serie 1. Man skal vel også have nogle rutinerede kræfter og sådan noget, nogle profiler, man sådan kan pege på? Jamen altså, der er ingen tvivl om, at vi har nogle store profiler på det hold. Vi har en spiller, vi fik jo sidste år, Ronny, som er en stærk styrmand. Vi har jo en Søjden, som vi har fået for par år siden, som vi er også rigtig glade for, som trods hans unge alder har vist sig at være et samlingspunkt på det hold der. Og vi har nogle blandet lidt rutinerede gamle folk, som kombineret med de her unge knægte, som virkelig har noget talent, helt stensikkert kan bære det her rigtig, rigtig langt. Og vi har en stor forventning af, at det er fællesskabet, der skal bære det her. Der er nok ikke den helt store skinnende stjerne på det der hold der. Det er nok mere fællesskabet og det, at de har sammen. Men der er nogle store talenter på det hold. Så det er kollektivet, man satser på, der skal, det er helt klart kollektivet. Skal køre den hjem i den sæson. Og det har det jo altid båret præg af her på 73, og det er det, vi sætter højt hernede i fællesskabet. Ja. Det er sådan, så ungdomsafdelingen er jo tilmeny her i 73. Man startede i cirka 96, så det er svært at få spillere ind. Men der er så kommet nogle spillere op på det her første hold, som er egen navn, eller hvad? Jamen altså, vi startede faktisk sidste år, der introducerede vi faktisk en af vores første ungdomsspillere, sådan rigtigt, kan man så sige, Mark Niel, som startede og fik debut i vores anden seniortrup. Og vi har også haft Elskov op, Patrick Elskov, som jo efter en turnusordning KB kom tilbage og spillede og var på anden hold sidste år. Og i år er det jo faktisk lykkedes os at få Joachim Pilkær, som jo har været en tur i Lyngby for at prøve sig af efter at starte i 73, og han har gået direkte ind på vores hold, og inden vi har store forventninger til. Og så er Emil Såby, som jo også har været en del af vores ungdomskultur her nogle år, har også spillet sig ind på holdet, og det er alle sammen nogle mennesker, vi har store forventninger til. Derudover er der jo nogle bobler, som jo er i dag på anden senior og også på tredje senior, men det er sådan resultatet er begyndt at komme, og det glæder vi os rigtig meget til at se. Det bliver også spændende at følge. Det er i hvert fald noget, vi på Herlev Nyt Sportsredaktionen, der vil følge de ungdomsspillere, der er kommet op. Så er der så i forhold til, hvilke visioner man har for fremtiden. Det er jo en svær sæson, det her. Det er vi godt klar over, det er I sikkert også godt klar over. Det kan både blive en dreng og en pige, som man så pænt siger. Men hvad er visionerne for udviklingen i forhold til klubben og førsteholdet, og det første hold, jeg tænker på? Jamen, altså, vores visioner er jo, at vi spænder jo ikke remmen længere ind, eller udvider den mere, end vi hele tiden har gjort. Altså, vi tager tingene, som de kommer, og det synes jeg, vi har været gode til. Vi evaluerer efter, hvordan sæsonen er. Det gør vi jo i et tæt samarbejde med vores træner, Flemming Thange, som vi har et godt samarbejde sammen med. Og så gør vi det jo i forhold til vores seniorungdomsformand, eller vores seniorformand og ungdomsformand. Og der ligger vi jo sådan nogle strategiplaner for, hvordan vi vil gøre det. Og det kan da godt slå værst. Vi har ingen ambitioner om at blive divisionshold under ingen omstændigheder. Altså, det er ikke det, vi går efter. Vi går efter at skabe klubben, og det skal helst være verdens bedste klub. Men det skal være på vores præmisser, og det skal være, fordi det skal være skægt at komme til fodbold. Godt. Skal vi lige tilbage til første hold, og når de endelig optræder over på Elverroden derovre, der handler det jo meget om, der er et koncept, der hedder lørdagsbold, og det er skabt for at skabe tilskuer og tække, kan man jo godt sige. Det er noget, man forventer at fortsætte med at have det her lørdagsbold. Jeg ved, der har været lidt knas omkring det, fordi SBU ikke vil være med til at lægge kampene på samme dag efter det koncept.
Men har man så ændret det, eller fastholder man konceptet? Jamen altså, det er korrekt. Altså for først vil jeg lige sige, at det er jo kun, at det er kun på rygtesmeden, at man vil ændre vores koncept. Og det har vi jo allerede gjort indsigelse mod, og vi har også fået en tilkendegivelse om, at det forventer man ikke at røre ved med. Men lad nu det hvile, det kan godt være, at det er ressourcemæssigt set, så gør det. Men lørdagsbold er noget, der er kommet for at blive. Det er et koncept, vi har startet for en del år siden, og det er noget, vi har været rigtig glade for. Og det er jo med til både at skabe stemning omkring kampene, men også at gøre det at komme til fodbold lidt folkeligt. Man kan møde alle sammen fra klubben, og man kan også møde sine venner og kammerater og forældre. Og det er jo også et af de ting, der gør, at vi i klubben satser rigtig meget på, at det er spillere, der har noget med klubben at gøre. Ja. Fordi at vores filosofi er jo, at det er det, vores tilskuere gerne vil se. De vil gerne se klubbens egen medlemmer. Men det er jo så også en ting, vi kommer ned til, når vi kommer ned og besøger jeres første hold, hvor vi så vil tage nogle optagelser og snakke med spillere og trænere, tilskuere, måske endda formanden igen. Ja. Tak for interviewet og snakken, Bo. Tak skal du have. Det var en fornøjelse at komme. Tak. Fodboldhjørnet blev præsenteret i samarbejde med Brødrene Koldstrup VVS.